Vi skal i denne udsendelse kigge nærmere på historien om Waffen-SS, militærhistorie, erindringshistorie, arkivresearch og meget andet spændende. Jeg har i den anledning inviteret lektor Claus Bundgaard i studiet, og Claus Bundgaard har som del af forfattertrio skrevet dette værk, der udkom 2015, anmelderroste, nomineret til årets historiske bog, bestseller i en længere periode, og nu også oversat til hollandsk, ved jeg, og flere sprog er på vej. Claus, nu har jeg jo næsten besvaret spørgsmålet selv i en anden forstand, men hvorfor i 2016 et nyt storværk om SS? Det er der flere grunde til. En af grundene er, at der faktisk ikke findes noget stort samlet synteseværk om Waffen-SS. Der er andre, der har prøvet. Der er blandt andet amerikansk historiker, der hedder George Stein, som i slutningen af 60'erne skrev en i øvrigt udmærket bog om Waffen-SS, men kilderne dengang var ret begrænset sammenlignet med i dag. Og siden George H. Stein skrev sin bog, sit pionerværk, så er der ikke lavet en stor samlet fremstilling på baggrund af de mange arkivalier, der ligger spredt ud i, over hele verden faktisk. Og det mål, det satte vi os for at gøre, og det fik vi mulighed for, takket være en forskningsbevilling fra Forskningsrådet, der gjorde, at vi tre kunne afsætte tid og have økonomi til at foretage det her projekt. Det er den ene årsag til, at vi skal have sådan et værk om Waffen-SS her i, her i 2016. Den anden årsag, det er, at der er en meget stærk fascination omkring Waffen-SS. Der er mange forestillinger omkring Waffen-SS. Der er en stor, kan man sige, nærmest Waffen-SS-industri, som forholder sig ret ukritisk til Waffen-SS. Og der mener vi, at det er også vigtigt at have et sobert, synes vi selv, værk, som kan være en modvægt til den slags forestillinger. Ja, du nævner det jo selv. Altså, det er jo ikke fordi, der mangler historieskrivning om Waffen-SS, men meget af den historieskrivning er jo skrevet af politisk motiveret, og en del er der jo også et skønmaleri af i hvert fald den forbryderiske dimension af Waffen-SS. Hvad er det for nogle miljøer, som skriver den her type historie? Jamen altså, brugen, eller historiebrugen af Waffen-SS, den spænder jo meget bredt helt ud fra højre radikale grupper, altså nynazister, der sværmer om Waffen-SS og bruger deres symboler og den slags, til amatørhistorikere, der ukritisk viderekolporterer Waffen-SS' egen modhistorie. Det kender vi blandt andet fra Danmark. Der er faktisk kommet nogle bøger her for nylig, der har den grundtone. Og så er der, kan man sige, også Waffen-SS' veteranernes egen historie, som de egentlig lykkedes ganske godt med at få videreformidlet. Og den var meget kort fortalt, at vi var egentlig ikke rigtig en del af nazismen. Vi var egentlig blot, vi var frivillige, men vi kæmpede mod bolsjevismen og den bolsjevikiske fare, som den udgjorde for Europa. Men alt det grimme ved nazismen, altså det her med folkedrabet på jøderne osv., det havde vi faktisk ikke noget med at gøre. Vi var, som de selv sagde, soldater som alle andre. Hvad er det for en fascinationskraft? Fordi når jeg kigger nærmere, så er det jo både inden for rockmusik og rockergrupper en diversitet af kulturelle fænomener, hvor SS har, som symbolik i hvert fald, har en stor tiltrækningskraft. Hvorfor har det så stor tiltrækningskraft stadig? Ja, det er meget fascinerende. Altså, vi kan også se SS-runerne bag os her på kravspejlet på, og hjælpen på soldaterne. Dem vil de fleste kunne genkende. Der er også andre symboler. Der er dødning i hovedet, for eksempel officererne bar på deres kastet og den slags. Altså, der er en række af de her SS-symboler, som vi kender, som er ikoniske i virkeligheden. Man kan også tale om Waffen-SS paradeuniformen, den sorte paradeuniform, som mange også vil kunne genkende. Man kan sige, SS-arven for Waffen-SS, den er her stadigvæk. Og der er en meget stærk optagethed og fascination af de her symboler, som jo, og når du nævner selv rockerne, det er jo ikke et tilfælde, at rockerne bruger SS-runer på deres læderveste og den slags, fordi det er symboler, vi forbinder med vold og med terror og med skræk og rædsel, og også med rettet, vil jeg sige. Og det samme kan man sige, det kan også være det, som bestemte rockgrupper og sådan noget er interesseret i at læne sig op af. Og hele den her, kan man sige, fascination og også nogle gange dyrkelse af Waffen-SS, den har også betydet, at der er en meget stor industri i dag omkring Waffen-SS. Altså, Waffen-SS er historiebrug, der på alle måder er aktuelt her nu, men hvor der også er
hvor der også ofte er, kolbet, er tilknyttet store økonomiske interesser. Altså i dag bliver der jo produceret Waffen-SS-kopier, altså af uniformer og dolke og hjelme og meget andet, som bliver solgt blandt andet til såkaldte reenactors, der klæder sig ud som Waffen-SS-soldater og leger Waffen-SS-soldater. Ja. Dem har vi også i Danmark i øvrigt. Der er simpelthen en Waffen-SS-industri, som eksisterer den dag i dag. Så Waffen-SS, kan man sige, lever i bedste velgående. Og det er også derfor en stor del af vores bog, faktisk. Den handler jo ikke kun om 1930'erne frem til 1945. Den handler også om tiden efter og Waffen-SS i dag. Du nævner selv reenactment, og det er jo et mangefoldigt fænomen, som også rummer vikinger og alle mulige andre former af middelalder. Men lige SS-reenactmenten, er der en problematik forbundet med at reenacte SS? Nu har jeg næsten besvaret spørgsmålet selv. Det synes jeg, der er. Altså, jeg har debatteret tidligere med nogle af de her danske reenactment-folk, og de fastslår, at de ikke er nynazister og så videre, og det tror jeg for så vidt er rigtigt nok. Det tror jeg faktisk ikke, fordi man nødvendigvis er Waffen-SS-reenactor. Det er ikke det samme, som at man er nynazist. Problemet er, at de på mange måder også læner sig op af den her modhistorie. Altså, de forholder sig ikke kritisk til Waffen-SS-historie. Altså, de vil kun tage de dele, som de synes er værd at have med at gøre, og så er der andre dele, som de bare fjerner, eller som ikke er med i deres historie. Altså det kan fx være overgreb på civilbefolkningen, som Waffen-SS var notorisk berygtet for at være dybt involveret i. Og den slags, det gør de ikke. Så de viderekolporterer den her historie om almindelige soldater, dygtige elitesoldater, men almindelige soldater, der faktisk ikke var politiseret og del af en anden normativ diskurs. Men det var de. Du har jo forsket det her i mange år, og jeg ved jo, at dine to medforfattere, Niels Bo Poulsen, der er chef for Forsvarsakademiet, og Peter Scharf Schmidt, som er seniorforsker ved Institut for Menneskerettigheder. I har jo tidligere samarbejdet. Hvad er forhistorien? I har også tidligere produceret andre værker. Forhistorien er faktisk, at starter faktisk her på Roskilde Universitet tilbage i 90'erne, hvor vi skriver et kollektivt speciale om danskerne i Waffen-SS. Det speciale blev aldrig udgivet som bog, men vi skriver en bog om danskerne i Waffen-SS. Det er den, der hedder Under Hagekors og Dannebrog, som bliver et værk, der får meget stor opmærksomhed. Det var ligesom der, vi kom i gang med det. Og også indtil vi kom i gang med det, det var simpelthen en undren over, at der ikke rigtig var nogen, der havde skrevet om de her danske østfrontsfrivillige. Altså, der var nogen, der havde skrevet om det, men der var ikke sådan et forsøg for et samlet fremstilling, i hvert fald ikke videnskabeligt, omkring deres historie. Og det gik vi så simpelthen i gang med. Og det speciale, da vi var færdige med det, så besluttede vi os for at skrive et bog om emnet, og det var så den, der kom tilbage i 1998. Og siden da har vi egentlig forsket i det her emne. Vi har udgivet mange artikler, og vi har også udgivet nogle kildeudgivelser omkring Waffen-SS. Og vi har så altid haft den her drøm faktisk om at lave det her store samlede synteseværk. Og det var så det, vi søgte penge til, og så var vi så heldige at få dem, og så kunne vi endelig realisere det. Og det var så det projekt, der blev afsluttet her i 2015. Det er jo et omfangsrigt værk. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange sider der er, men man får også hurtigt fornemmelsen, når man læser det af, at der ligger et enormt stykke arkivresearch bag. Kan du sige lidt om, hvad det er for nogle arkivalier og måske særlige problemer, I stødt på undervejs? Jeg tror, vi har hentet arkivmateriale fra cirka 16 lande, vi har besøgt rundt omkring i verden. Og et af de store problemer er, når man skal forske i både de tyske her generelt under den anden verdenskrig, så burde alt materialet ligge nede i Bundesarkiv, i det, der hedder Militærarkiv Freiburg. Tager man ned til Freiburg, så er der også rigtig meget materiale, også om Waffen-SS. Men Waffen-SS arkiv som helhed er ikke bevaret dernede, og det skyldes flere årsager. Men den vigtigste er, at i kort før krigens afslutning, der bliver det tyske Reichsarkiv, som på det tidspunkt lå i Berlin, det bliver ramt under en af bombardementerne. Og arkivet bryder simpelthen i brand, og det betyder, at hovedparten af værnemagten og Waffen-SS arkiver, de brænder simpelthen. Det er ikke kun fra perioden fra 2. verdenskrig, men også helt tilbage til 1800-tallet. Den preussiske hærs arkiv er stort set brændt af.
Det har så betydet, at vi også må bruge de arkiver, der ligger der havnet andre steder, og det er lykkeligvis meget store mængder af arkiver, der havnet andre steder. Blandt andet i de tidligere Tjekkoslovakiet, altså i Tjekkiet, der ligger der store mængder af materiale. I Rusland, der ligger der meget materiale. I USA, Israel og andre steder kan man finde materiale. Og det har vi så været, ligesom, det har vi så været sådan rundt og stykke sammen, kan man sige, på de forskellige arkiver for at kunne dække hele feltet. Og det har naturligvis også givet en række problemer i, at vi skulle rejse så meget rundt. Det er nægtigt let at bare gå til et arkiv. Men sådan er det altså ikke, når man forsker med Waffen-SS. Nej, jeg tænker også, nu nævner du det selv, at det er jo ikke kun tyske arkiver. Det er også murens fald og den kolde krigs ophør har jo også betydet noget i forhold til, hvad arkivalierne var tilgængelige. Hvad for noget materiale har I fundet i Moskva, for eksempel? Jamen, altså, i Moskva der ligger der et meget, meget bredt materiale, både på divisionsplan, altså på de enkelte Waffen-SS-divisioner, der blev i løbet af krigen etableret 38 SS-divisioner, men også på højere niveau. Så det er et meget, i virkeligheden meget forskelligt artet materiale, der er. Der er alt lige fra krigsdagbøger til ordre fra Hitlers hovedkvarter til Waffen-SS ledelsen. Så det er meget blandet materiale. Mm. Nu når vi har fat i Moskva, i Tyskland, der taler man jo om Vergangenheitsbewältigung. Altså det at komme overens med fortiden, bearbejde den og nå til en eller anden form for fælles forståelse, så vidt det er muligt. Men hvis man kigger rundt over Europa, så er der jo ikke en fælles erindring eller forståelse omkring SS den dag i dag, erindringshistorisk. Og jeg tænker, specielt i Østeuropa har SS jo erindring om SS, hvis vi kigger på de baltiske lande og Ukraine for eksempel jo. Nogle andre udtryksformer også, end vi for eksempel ser i Vesteuropa? Ja, altså det man kan sige, der er jo det helt særlige ved Waffen-SS, det er jo, at det er en multietnisk, transnational hær. Det er på sin vis måske den mærkeligste hær i moderne krigshistorie. Og det bliver ikke mindre mærkeligt af, at Waffen-SS jo var, og SS, som Waffen-SS var en del af, var en ekstremt racistisk organisation. Men det er samtidig også, de etablerer samtidig også en masse hær af folk, fra hele verden, men fra hele Europa. Faktisk var det sådan, at da krigen sluttede, så var der flere østeuropæere i Waffen-SS, end der var tyskere. Og det er ikke kun østeuropæere, der blev optaget i Waffen-SS. Der er jo også danske frivillige, som vi ved. Der er ca. 6.000 danskere, der melder sig. Der er tilsvarende antal nordmænd. Der er endnu flere fra Holland. Men der er også en række fra Central-Europa. Blandt andet bliver der etableret ikke mindre end tre muslimske Waffen-SS-divisioner. En af dem hedder Hanshara, der var en, der hed Karma og Skanderbeg-divisionen. Den sidste, det var en albansk SS-division. Så det er et meget, meget broget, sammensat billede. Man begynder også i den sidste del af krigen at optage mange sydeuropæere i Waffen-SS. Der bliver etableret en italiensk SS-division, for eksempel. Så man kan sige, at de her Waffen-SS-soldater, og det er også en af hovedkonklusionerne i vores bog, de kommer jo i med mange, mange forskellige dagsordner. Altså, man kan ikke bare tale om den fanatiske, nazistiske, stålsatte SS-soldat. Det var der mange SS-soldater, der var. Det er sådan de idealtypiske billede på en SS-soldat. Men der var også mange andre. Faktisk til sidst var det sådan, at Waffen-SS begyndte at tvangsudskrive soldater. Så det var ikke engang nødvendigvis frivillige, der var der. Den sidste SS-division, man etablerer, det er reelt en børnehær. Og det er store drenge, der er... Princippet var frivillige, men de var realiteten blevet presset ind. Og der kan man sige, så der er mange forskellige dagsordner blandt de her soldater. Og det har jo også betydet noget i forhold til den forgangenhedsbevægelse, du taler om, eller den forvaltning af deres historie sidenhen, som er meget forskelligt fra land til land. Fordi det kan være en historie og en erindring, der er meget anderledes, for eksempel for en kroatisk, muslimsk SS-frivillig, fra en kan vi sige, eller en svensk SS-frivillig. Det er to, vil ofte være to helt vidt forskellige ting. Og der kan man sige, at det kommer måske tydeligst til udtryk på den måde, som for eksempel Waffen-SS i Tyskland, som er stadigvæk et stærkt tabuiseret emne i virkeligheden, til for eksempel de tidlige baltiske lande, hvor Waffen-SS-soldaterne faktisk blev dyrket som helte, fordi man ser dem som en del af kamp mod den sovjetiske besættelse og den sovjetiske undertrykkelse. Nu er der jo ikke mange veteraner tilbage, SS-veteraner, i hvert fald ikke i Danmark, er de frivillige. Og nu ved en af dine kolleger udgav Søren Kamps erindringer, eller to af dine kolleger udgav Søren Kamps erindringer for nyligt. Og det skildrer jo også den her sammenhængskraft i det her miljø i efterkrigsårene.
Men når jeg kigger i dag på Østeuropa for eksempel, så ser man jo også i nogle af de konflikter, for eksempel mellem Rusland og Ukraine, at SS-runerne pludselig dukker op igen, i hvert fald nogle enheder, som så er politisk meget langt ud på højrefløjen. Mm. Hvorfor kan man det i Ukraine? Det vil jeg mene, vi jo nærmest være utænkelige, i hvert fald i Tyskland, og så deltid også i Danmark sandsynligvis i dag. Ja, altså det vil være simpelthen, altså hvis for eksempel er man det danske forsvar eller det tyske forsvar, man begynder at tage initiativ og bruge SS-runer, så bliver det et problem. Der var faktisk en sag fra Afghanistan, så i den danske forsvar, hvor det blev et problem, der var nogen, der havde lavet nogle SS-runer. Det var sådan det er lidt uklart, om de egentlig har gjort det med vilje, men det er en anden historie. Men det er klart, det ville være no-go. Men altså når man ser det i Ukraine for eksempel, man ser de her nationalistiske højre radikale grupper bruge sådan nogle symboler, så er det ikke nødvendigvis et udtryk for, at de er nationalsocialister, altså nazister. Det er i højere grad, fordi de kobler sig til Waffen-SS-soldaterne. Der var jo en ukrainsk SS-division. De kobler sig til den forestilling om den her SS-division som en division, der blev sat ind i kampen mod Sovjetmagten, ikke? Mod undertrykkerne. Og det er igen det der med, at historiebrugen af Waffen-SS, den kan variere helt kolossalt fra om du opholder dig i Norge, eller i Finland, eller i Tyskland, eller i Ukraine. Ja, nu er det jo et svært spørgsmål, og jeg ved, at det er meget omdiskuteret blandt faghistorikere, om vi overhovedet kan lære noget af historien, men kan historien om Waffen-SS bruges til noget i dag i en samtidig kontekst? Det er jo en væsentlig element i en militærhistorisk kontekst, men kan vi bruge det til noget? Er der en morale, og kan vi overhovedet lære noget af det? Altså, jeg vil sådan være forsigtig med sådan uddragende morale af Waffen-SS historie, fordi Waffen-SS historie er i virkeligheden mange historier. Og så er vi lidt tilbage igen til det her med, at det er en multietnisk, transnational enhed, altså med folk fra alle mulige steder. Så det er svært at lave ens sådan en historien om Waffen-SS, fordi der er mange historier om Waffen-SS. Men noget af det, vi jo kan i hvert fald, det kan give os et indblik i, og det kan lære os noget om, det kan jo være blandt andet det her med, hvordan forsøgte det nazistiske regime at takle den her situation med folk, de egentlig i princippet betragtede som måske ikke deciderede undermennesker, men som laverstående race. Hvordan forsøgte de at integrere dem? Kunne det lade sig gøre? Hvordan foregik den her integration? Og hvad var det for nogle dynamikker, der opstod mellem på den ene side en ekstremt politiseret, ideologiseret nation eller institution, og så folk, der kom strømmende ind? Hvordan var man i stand til at tage godt imod dem, for eksempel? Der kan vi få et dybt indblik i, hvordan sådan et totalitært regime fungerer. Det er det ene, men så er der også det andet aspekt, det er gerningsmandsaspektet. Og der kan vi lære rigtig meget af Waffen-SS i dag. Hvordan kan det være, at begavede unge mænd uden de helt store problemer, gribe et gevær eller sætte sig bag et maskingevær og begynde at skyde løs på kvinder og børn? I de massakre, som Waffen-SS deltog i, fra Waffen-SS, herunder også danskere, assisterede blandt andet Einsatzgrupperne. Så det var noget, de var dybt involveret i. Og det er et af de steder, hvor vi virkelig kan lære noget også af Waffen-SS historie. Det er gerningsmændenes, kan man sige, ud fra gerningsmændenes optik. Og der mener jeg, at det har relevans den dag i dag. Ja. Her på falderæbet, jamen så vil jeg også gerne lige spørge ind til fremtidsplanerne, fordi det er jo mange, der håber, der kommer noget efter det her værk også. Hvad har du på bedringen de kommende år, forskningsmæssigt og publikationsmæssigt? Altså, der kommer en række artikler baseret på det her, vores Waffen-SS forskning. Der kommer blandt andet en antologi om Waffen-SS på Oxford University Press, som vi bidrager til. Den kommer her om ganske kort tid. Så der kommer noget om Waffen-SS. Vi har også lige skrevet en artikel omkring oral history, altså mundtlig historie, altså interview, omkring interview og lave interview med Waffen-SS soldater. Det er en artikel, der kom her på, eller en, der kom en antologi, der lige er kommet på Syddansk Universitetsforlag. Men personligt så forsker jeg i øjeblikket i kommer der en bog her om Østfronten under 1. verdenskrig og de sønderjyder, som var med i 1. verdenskrig. En bog, som jeg jo skriver med Niels Bo Poulsen, som også er medforfatter til den her. Og så arbejder jeg også selv med en biografi om en dansk nazist, der hed Wilfred Petersen, og som forhåbentlig også kommer herinde så forfærdeligt derinde. Ja, jamen tak for det. Det ser jeg frem til at læse. Tak, de må komme. Og tak for samtalen.